drive, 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 get the hell out of here. Og så ellers sømmet i bund. Vi så et par dage i Bagdad, hvor vi får nogle briefing og får noget af vores uniformsudstyr. Det er jo så blå skjorter og mørkeblå bukser. Det ligner sådan en, hvad skal man sige, amerikansk politiuniform nærmest. Der vi skulle ned og passe på FN's bygninger. Vi skulle køre eskorte med nødhjælps. Sørge for, at de kom igennem de forskellige checkpoints og ud til warehouse'ne, hvor mad og medicin og alt muligt nødhjælp blev opmagasineret. Og der skulle vi selvfølgelig også stå vagt ud derude og passe på det. Jamen, altså ret kort tid efter, der havde vi en episode, hvor jeg kom tilbage sammen fra Kirkuk. Vi var som kørte en Land Rover, kan jeg huske. Sammen med en af de der staffmembers fra New York, som er fastansat inden for som FN-vagt. Og så holder vi stille der på hovedvejen. Salim Street hedder den i Sulaymaniyah. Og vi holder lige ved siden af en irakisk lastvogn. Og der står altså bare persmærke er rundt om den. Og så har vores chauffør, eller staffmember, han siger bare drive, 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 get the hell out of here. Og så eller sømmet i bund. Og det er jo så den 18. juni, eller 18. juli 1991. Og så var kampen om Sulaymaniyah i gang. Vi kører jo så direkte tilbage til hovedkvarteret og indberetter, hvad vi har set. Og vi får besked på, at jeg er med hjem til jeres hus, og skal blive der og holde hovedet lavt. For det er ikke vores konflikt, jo. Altså, vi har ikke noget at gøre der. Og vi kan jo så høre, der er kamp i byen. Og om eftermiddag, hvor der så, eller tidlig aften, der er så faldet ro på. Jeg møder så op på hovedkvarteret igen. Jeg bliver så briefet sammen med en tjekkoslovak, mener jeg der, om at køre ud og se, hvad sker der ude i byen. Vi tager så en pick-up. Og jeg har ikke driver's permit på det tidspunkt, men det tænker de ikke på. Så jeg kører den der pick-up der, og vi kommer så ned omkring vores bazaar. Det skal lige sige, Sulaymaniyah, det er en millionby. Kæmpe, kæmpe stor by. Og der ligger så nogle sårede. Mig og min makker der, vi sørger for så at hive dem op bagpå, smide op på ladet der, de ømmer sig lidt. Og så lige pludselig knaller det rundt om os. Så vi kaster os ind i bilen der, og jeg kører ellers derud af sømmet i bund, uden at kan se, hvor hovedet var at køre. Vi kigger nærmest mere ud af siden, og så da vi kom væk derfra der, så kører vi så op til hospitalet og får læsset de der to sårede. Det var sådan en rejsesoldat og en kurder. De bliver så båret indenfor, og der er folk, der ligger på gangene og skriger. Det er rigtig uhumst op. Det, jeg så lægger mærke til, da vi kommer ned igen, det er, at det blod, der var på ladet, det vaskede ikke. Der har været nogen at vaske. Vi kører så tilbage til hovedkvarteret. Det var så den dag. Men jeg tog det med spænding dengang. Nu skete der noget endelig et eller andet sted. Ikke? Altså, man er jo ung, jo. Men jeg tænker, når jeg tænker tilbage på det i dag, så synes jeg ikke, det har været rart. Men det var så ikke den værste situation, jeg synes, jeg var ude for. Hvad er det? Jamen, det var efter, vi havde været hjemme på orlov i 92. Og vi jo selv sørgede for at komme hjem på orlov. Det er via Tyrkiet, eller jo, via Tyrkiet. Og så selv betalte flyvebilletten hjem og tilbage igen. Mens vi så hjemme, der detonerer sig en bilbombe i Sulaymaniyah. Der er jo valg mellem de der kurdiske fraktioner. De har jo selv oprettet deres egen demokrati. Altså det spider af sig selv, jo, ikke? Og da vi så kommer tilbage, så får vi så udleveret en sæd med mulige bilbombebiler. Og så på det tidspunkt, der er jeg så tilknyttet det, der hedder Drivers Team. Det vil sige, mine opgaver, det er at ligge og køre for andre. Altså køre udskiftning af vagter ved warehouse og sådan noget. Eller køre materiel ned til subsektor eller mandskab derned og sådan noget. Eller køre eskorte. Min opgave den dag er så at køre vores klubchef. Det er en polsk oberst. Ned for at handle ned på bazaren. Jeg parkerer så dernede. Han går ind og handler. Jeg sidder alene i bilen, og så kommer der så en folkevogn Passat, parkerer lige op i røven på mig, og jeg holder øje med ham op i spejlet. Så stiger han ud, og så løber han den anden vej. Kurder løber ikke. Der kan jeg godt love dig for. Der begynder jeg at svede træn. Og jeg tænker bare, fuck, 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 hvad nu? Fordi jeg kan ikke køre derfra, på grund af, jeg er nødt til at vente på min marker. Så det, jeg ender med at gøre, det er rent faktisk bare at stige ud af bilen, og så holde øje med den på afstand. Altså havde det været en stor bilbombe, så havde jeg nok strøget alligevel. Men jeg følte bare, når jeg stod inde på det gadehjørne og holdt øje med den der, der var jeg mere sikker. Og jeg troede simpelthen ikke, hvad. Det var ikke en sjov oplevelse.